Sofie og jeg, vi har valgt bogen Submarino af Jonas T. Bengtsson, og Submarino, det betyder faktisk, eller det er faktisk en torturmetode, hvor at bøden holdes under vand til kvælningsgrænsen, og den er udgivet i 2007, og Jonas B. Bengtsson, han er født i 1976 i Brønshøj, og han er uddannelse af læsermilitæret. Og den seneste bog, han har udgivet, eller den han debuterede i, det er Analyse breve, som er meget populær. Og Submarino, det handler om to brødre, og romanen den er delt op i 2 dele, hvor at de 2 brødre hver især fortæller om deres historie. Nu er de voksne og fortæller om deres nutid, men der er glimt, som forstyrres af deres fortid, som vi får fortalt. Og der i historien eller i romanen fortæller de om deres meget svære barndom og deres fordrukne mor, som svigter dem, og deres spæde lillebror med mange uhyggelige konsekvenser, som følger. Så har vi en personkarakteristik af Nick, og Nick han er den første bror, man møder i bogen, i den første del af bogen. Han bliver beskrevet som stor og meget veltrænet, som bred over skuldrene, så har han et meget hævet ansigt, og så forestiller vi os, at han ser lidt bøs ud. Blandt andet fordi, at han er alkoholiker, og han er meget voldelig. Når man møder ham første gang i bogen, der er han lige kommet ud af fængslet, hvor han har siddet i 18 måneder for vold, hvor han i noget af tiden har siddet i isolation. Han er ikke særlig god til andre mennesker. De irriterer ham meget, og han er meget sådan op på dupperne, eller hvad man skal sige. Han tager tingene lidt som de kommer, og lever en meget triviel hverdag med de samme ting og samme rutiner. Han har en unigrad, men han laver ikke andet end at træne, drikke og starte slagsmål. Så han har haft et tidligere forhold til en, der hedder Anna, og han er begyndt at blive gode venner med Annas bror, der hedder Ivan. Og det er sådan lidt hans eneste ven, eller hvad man kan sige. Og han tager så rigtig godt af ham her, Ivan. Og det er blandt andet den udvikling, han gennemgår med, at han bliver bedre til andre mennesker. Og vi har en idé om, at grunden til, at han tager sig så godt af Ivan, det er måske, fordi han stadig er lidt forelsket i Anna. Så har han et forhold til hans genbo på det her shelter, eller hvad man skal sige, hvor han bor. Og det er en pige, der hedder Sofie, og hun er rigtig vild med ham, men han bruger hende egentlig bare mest til at få sex. Det ses blandt andet ved, at han ikke bliver særlig oprørt, da Ivan kommer til at slå Sofie ihjel, efter han har haft sex med hende. Han udvikler sig som sagt ikke så meget igennem bogen, men i slutningen der overvejer han at skrive et brev til Martin, som vi snakker lidt om senere, for at fortælle ham, hvordan det hele hænger sammen, og hvorfor hans far var, som han var og sådan noget. Så det tyder på, at han måske er ved at ændre sig til et lidt bedre menneske. Så vil jeg lige læse lidt op, hvor man hører lidt om, hvordan Nick han ser ud, og det er hans bror, der beskriver det. Og her i det her stykke, der er de stadig børn, så det er et flashback. Vores nye mor fortalte os, at vi var brødre, at ham den anden dreng var min lillebror. Han var større end mig, bredere over skuldrene. Først troede vi på hende, det måtte være omvendt. Denne fremmede kvinde vidste ikke, hvad hun talte om. Det var heller ikke vigtigt. Vi var begge institutionsbørn, vant til, at størrelser er vigtigere end alder. Så har jeg en karakteristik af Nicks bror, og vi får ikke et navn på ham, så vi har bare kaldt ham heroinbraget, fordi at han er stor misbruger. Af udseende så får man ikke så mange beskrivelser, men han er meget tynd, og så siger han nogle få gange, at det kan ses, at han har været stiknarkoman i mange år. I forhold til sådan hans historie, væremåde og sådan familieforhold, der er det Nicks bror, og sådan som vi har fortolket det, også ud fra det, jeg læste op tidligere, så må det være Nicks storebror. Han har en søn, der hedder Martin, og han prøver virkelig at være en god far over for ham at få en hverdag til at hænge sammen, på trods af, at han har så stort et misbrug. Han begynder selv at sælge stoffer længere hen i bogen, og det tjener han gode penge på. Og nu når han er kommet i besiddelse af de her penge, så i forvejen der har han rigtig mange drømme om, hvordan han gerne vil have livet skal være, både for ham og Martin.
Men stofferne, de skal ligesom være med til at realisere det her, fordi nu har han pengene til det. Så har han en ekskæreste, som er Martins mor. Hun er død, fordi at hun var meget påvirket en dag, så gik hun ud for en bil. Og han er meget indebrændt på hende, og han kan ikke forstå, at hun kunne komme så langt ud, at hun kunne dø af det, eller hvad man skal sige, fordi at han elsker Martin så højt, og han vil rigtig gerne være der for ham. Han udvikler sig ikke rigtig i løbet af bogen. Ja. Så vil vi lige fortælle lidt om vores kreative produkt, og der har der er lavet, eller Submarino er jo filmatiseret, og der har forfatteren jo lavet en slags version, hvordan han tror, at Nick vil se ud. Og det har vi så også gjort, hvor vi ikke har set filmen. Og det vil vise, ja. Og jeg havde forestillet mig, at Nick, han var den der skaldede, hårde type, meget trænet en med tatoveringer, hvor at Sofie havde forestillet sig, at han var sådan lidt mere den med skæg og sådan lidt rumset type, hvor man kan godt se, at han er sådan lidt rand under øjnene og sådan noget. Hvor måske Sofie var lidt mere tættest på, hvordan instruktøren i filmen har set ud. Hvor han har stadigvæk tatoveringer, hvis man kan se det. Tatoveringer og skæg og mørkhåret. Og så har vi Martins far. Der er vi godt nok lidt tættere på, hvor vi begge to har forestillet, at han var mørkhåret. Det er vores forestillinger. Og det er den rigtige. Hvor han var mørkhåret og mørke øjne. Så det var lidt sjovt at se, hvordan vi forestiller os, hvordan vi har selv dannet os et billede af, hvordan de skal se ud og sådan. Så har vi lige en kort personkarakteristik af brødrenes mor. Hun blev ufrivillig gravid både med Nick og hans bror. Og samtidig også med deres lillebror, som Lotte fortalte om i starten, da hun snakkede om resuméet. Der bliver beskrevet, hvordan hun favoriserede heroinbraget, altså Martins far, det blev små. Blandt andet, når hun skulle have hendes medicin af lægen. Så var hun også prostitueret, og hun var en rigtig dårlig mor, der hverken passede Martin eller de andre to brødre. Så har vi en tekstpassage, hvor der bliver beskrevet sådan lidt om deres forhold, da de var mindre. Der bliver lige hurtigt beskrevet moren, og så kommer vi også ind på lillebroren, som de jo døbte Martin. Da lægen kom, var hun et andet menneske. Rent tøj, håret sat op, det husker jeg bedst. Hvordan hun skiftede blæ på den hvide baby. Han lå der helt stille, mens hun vaskede ham og gav ham rent tøj på. Selvom han ikke længere var en ham, han ikke længere var noget, det husker jeg bedst. Vi talte ikke om vores lillebror. Efter begravelsen talte vi ikke om ham igen. Aldrig mere. Barnevognen forsvandt, hans legetøj, sutter, der var ikke meget, forsvandt. Ja, temaerne i bogen, de er meget sådan konkrete, eller der er en del af dem sådan som misbrug, hvor begge brødrene og moren, og der er også en del kærlighed til brødrene. Og vold er også en stor del af temaerne. Og så noget, vi har skrevet med drømme. De drømme, brødrene, de selv sådan, drømmer af en anden hverdag, end det de egentlig er havnet i. Og så svigt, fordi at de føler, at de er blevet svigtet af deres mor. Og så det familieforhold, de har, både for moren og lillebroren og ja, brødrene i det hele taget. Så vi vurderer bogen ud fra nogle faglige kriterier. Og det er en meget realistisk bog. Det er også, fordi vi skulle vælge. Og den skildrer virkeligheden rigtig godt. Der er ikke en særlig bred spændingskurve. Altså historierne er meget sådan flade, eller hvad man skal sige. Men forfatteren formår alligevel at fange læseren, fordi at bogen er så fuldstændig ærlig og realistisk, så man bliver ligesom fanget i det. I forhold til identifikation, så kommer det jo helt klart an på, hvordan man er som person, og man kan identificere sig med nogle af dem. Men der er nogle træk af de træk, som Nick han har i forhold til andre mennesker, som altså den måde, han sådan takler tingene på, der godt kan genkendes. Altså i mindre grad, fordi man går måske ikke også slår folk, men de tanker, han har sådan før, han bliver rigtig arg. Det er noget, der godt kan genkendes hos almindelige mennesker, man skal sige. Vi synes også, at Martins far, han er lidt at identificere sig med, i hvert fald i forhold til sådan at sætte ham ind i en normal sammenhæng, med hensyn til hans væremåde, fordi han så gerne vil have en normal hverdag og være en god far,
men samtidig har så mange ting at slås med. Og det er jo ikke helt atypisk i forhold til det familiebillede eller selvbillede, vores samfund har i dag på mennesker. Og så lige lidt om forfatterens sprog. Bogen, den, som sagt, den er jo delt ind i mange små kapitler og korte sætninger, så det gør sådan, at sproget det er knap så flydende at læse. Det er et let læseligt sprog, meget normalt, men meget hårde og grimme ord. Og så er det også meget detaljeret. Sproget er meget detaljeret. Det er en meget informativt sprogbrug, hvor her korte sætninger, slang, hverdagsudtryk med tilfældige kommaer samt mange kapitler. Så jeg vil gerne læse den sidste tekstpassage op, og det er, som sagt før, der snakker jeg om forfatterens sprog, og at det er meget beskrivende og detaljeret. Og i det stykke her, jeg vil læse op, der beskriver Nick mange tingene meget sådan detaljeret. Jeg presser vægtstangen op mod loftet. 110 kilo, tæt på altså slå min egen rekord. Jeg kan mærke bænken sveje under mig. Mine arme dirrer. Jeg knipper øjnene sammen, mangler kun et par centimeter. Ivan, lige der ser jeg ham for mig. De mørke øjne, det fedtede sorte hår, den sammenkrumede skikkelse på gulvet i møntvaskeriet. Carmel griber fast under vægtstangen, så jeg ikke skal få brystkassen presset ind. Jeg står under bruseren, prøver ikke at tænke, lytter til vandet, mærker det på skuldrene, selvom jeg grinte af det med Carmel, og derefter gik videre til at træne bicep og skuldre, er jeg vred. Vi synes generelt, at bogen var rigtig god, fordi at den er så godt beskrevet, og den er så realistisk. Og i forhold til den anden gruppe, som læste om den med Karina i hvert fald, hun nævnte, at hun ikke synes, den var særlig god, og Mathilde, at den ikke var særlig god, og at de synes, at handlingen var meget flad, og der ikke rigtig skete noget, og at personerne ikke udviklede sig. Og det gør de jo heller ikke, men vi synes stadig, at den er spændende, og den er så ærlig, det gør det til en rigtig god bog. Altså, jeg havde sådan, til at starte med, der synes jeg også, den var meget tung at læse, fordi jeg følte ikke rigtigt, at der skete noget. Men så da man sådan kom lidt halvvejs, sådan, der begyndte den virkelig at blive spændende, og man kunne sådan få en bedre mening med det hele. Så det var en tyk bog at komme igennem, men den var faktisk god nok.